Hvad så allesammen, velkommen til Krav til FIFA, og velkommen til endnu en episode af min Watford karriere mode. Det er altså episode 8 det her, og som I kan se her, så ligger vi pt. Nummer 15 i ligaen. 5 point efter 5 kampe er ikke særlig godt, men det er okay. Vi har mødt et par svære modstandere så videre, blandt andet Chelsea og Arsenal, og faktisk også Manchester United, så det er ikke fordi, at vi ligefrem har haft det nemt, lad os sige det sådan i hvert fald. Vi skal altså ind i kampen mod Burnley, og som I kan se her, så ser holdopstillingen altså således ud. Vi har gruppes mål, Janmat. Kommer han spiller en kamp sammen med Suniga. Plejer normalt ikke at starte ind, men de får lige chancen fra start her begge to. Zuma kan se det selvfølgelig forsvaret sammen med Capu og Beramia på midtbanen. Det peger Navas ud på kanten, og Navas får chancen fra start igen. Og så har vi Pereira og Amrabat op foran. Så ja, skal vi ikke bare komme direkte i gang med kampen. Sådan Barami. Lægger hårdt ud fra start. Det kan jeg godt lide. Det kan jeg godt lide at se. Godt taklet Pereira. Lægger højt pres på fra starten af. Super godt. Lille fin roulette ind i banen. Tager skuddet fra allerede. Pereira får chancen igen. Damn. Sådan, så kører vi. Navas finder Amrabat. Navas får den igen. Lille fin 1-2, de spiller. Navas er igennem. Godt driblet. Navas tager hele turen faktisk. Kommer igennem. Skud på mål. Uff, kom igen. 2 minutter lagt til her. Så er det ved at være sidste chance her. Burnley lige ned her. Jeg tror ikke, vi kan nå en sidste chance. Det kan vi desværre ikke. 0-0 står den her ved halvleg. Ikke rigtig været nogen som helst chancer overhovedet. Jeg tror, de har haft en enkelt afslutning, som gik langt over Burnley ellers, så ja, det er egentlig også der har haft det meste. De har godt nok haft boldbesiddelsen Burnley fandt ikke. Jeg tror, vi har brug for en anden formation her, en meget mere angrebende formation, fordi Burnley prøver ikke på så meget. Så vi kan lige så godt gå lidt offensivt. Jeg tror, vi kan prøve med en 4-2-4 her, hvis det er. Have Beramia og Capu her, og så måske sætte Dukeré ind, i stedet for lidt mere angrebende. Så tager vi... skulle man tage Pereira ud? Vi kunne også tage Pereira herinde, faktisk. Og så lad være med at sætte Dekoré ind, men sætte Rashford ind, sammen med Amrabat op foran. Skulle være en ny kant ind, måske Kiste ind i stedet for Depay. Og så har vi stadig en udskiftning tilbage. Ja, lad os gøre det sådan. Så kører vi. Rashford. Ligget bolden op. Fint spillet. Rashford er igennem fra start af. Damn, kom igen. 63 minutter spillet. Ikke sket noget som helst serien halvleg, udover chance lige i starten. Tænker vi skal have lidt mere ind. Lad os prøve med... Hvad kunne man gøre? Skulle vi prøve med Dukeré i stedet for Beramy? Få lidt mere pace på midtbanen. Ja, fint spillet. Lækkert lavet. Kisten er afsted. Bliver taklet ind i straffespillet. Og der er straffespark til os. Ja tak. Jeg så godt, han gik ned i taklingen. Det måske spiller lidt på den. Eller ikke spiller på den, men altså... Jeg fortsætter egentlig bare mit løb direkte ind i hans takling her. Vi kan se den igen. Kishna var langt foran, jeg fortsætter sådan set bare med løb ind i hans fod, selvom han læser ned, inden jeg kom derhen. Nå, fair nok, vi får straffespark på det. Og det er altså Amrabat, der skal tage det, eller... Ja, lad os bare lade Amrabat tage det. Kom on, Amrabat. Score den her, please. Skyder på mål. Og målmanden tager den. Oh my god. Det skete bare ikke. Oh my god. Nej, come on, det sker ikke det her. Det sker ikke. Fantastisk aflevering. Og Burnley rammer stolten til aller sidst. Hvor er vi heldige, de ikke sparker den ind derfra. Og så bliver der altså flirty day. Fuck sake, vi slår ikke Burnley. Hvor er det til grin, at vi ikke kan slå sådan nogle hold her. Hvis vi har nogen som helst forventninger om og rent faktisk slut godt i den her liga her, så skal vi skal vinde sådan nogle kampe her, og det formår vi simpelthen at gøre. Vi endda ved at tage den til aller sidst. Vi havde fuldstændig styr på dem, havde så mange chancer, skulle have scoret til 1-0, blandt andet på det straffespark der. Burnley har en chance out of nowhere til aller sidst, hvis de havde scoret på den. Så var jeg blevet pissed, det kan jeg lige så godt fortælle jer. Stadig 0-0, hvor er det et fucking ringe resultat. Det er så til grin, vi ikke kan vinde den kamp her. Well, vi fortsætter her. Vi har altså fået den her månedlige talentspejder-rapport fra... Den talentspejder, vi sendte ud i starten af sæsonen her. Vi kan se, at han er kommet tilbage med en masse spillere her. Vi kan se, at det potentielt ud i højre side. Ham er 70 til 88. 55 til 71 i sig selv. Der siger vi allerede, nej tak. Afviser ham med det samme. Ikke særlig godt. 59 til 75 og 57 til 73. Heller ikke særlig godt. Jeg skiller mig sådan set bare af med de spillere, der ikke rigtig ser ud til at kunne blive sådan noget. 70 til 88 er meget godt. 68 til 94 er meget bredt, så det er... Det er ikke til at sige helt, hvad han kan lide, men det er okay. Vi beholder ham indtil videre. Afviser ham her. Ham her kan vi godt beholde også. Og ham her afviser vi. Yes, vi har 6 af de her spillere her. Dem lader vi sådan set bare stå, fordi så... vores talentspejder kigger videre på dem, og så kommer man med det der præcist.
hvad kan man sige, vurdering af dem. Så yes, det gør vi. Well, vi fortsætter så direkte ind i næste kamp her mod Bournemouth, og vi kan se, at den her er lidt anderledes, end den plejer at være. Jeg prøver stadig, altså, jeg ved ikke, hvor meget jeg sidder og tænker over, og prøver at finde information, der rent faktisk virker for os. Vi kan se, her prøver vi altså med en 4-3-2-1. Kabul kommer ind i forsvaret i stedet for, hvad hedder det, Kapasele. Jetty og Holabas er tilbage ude på baksene. Gomes har vi selvfølgelig stadig på mål. På midtbanen har vi Kapu som en mere defensiv midtbane, og så har vi Pereira og Ducouré som de to yderste centrale midts. Vi har, I kan godt nok ikke se dem, vi har Kistner op foran. Vi prøver at starte med ham, men i stedet for Depay den kamp her. For den gjorde det faktisk okay, det var ham, der vandt straffesparket til sidste kamp. Lad os prøve med ham. Rashford får lov til at starte den også denne gang i stedet for Amrabat, og så har vi Lamella inde på højre angriber, der er tilbage i startopstillingen, fordi Navas gjorde det af helvede til sidste kamp. Lad os bare sige det sådan i hvert fald. Men sådan her ser holdopstillingen ud. Lad os komme direkte i gang med anden og sidste kamp i denne episode. Sådan, Kista. Godt lavet det der. Fint lavet, Kista. Lækkert lavet. Kommer udenom spilleren også. Har stadig bolden. Skyder på mål. Damn, kom igen. Så kører vi. Pereira med bolden. Lad os bare prøve at skyde på mål derudfra, Pereira. Går lige forbi stolpen. Ja, så kører vi. Rashford, du er afsted. Der er en vej, Rashford. Der er en vej. Og det er direkte imod mål. Rashford, skyder på mål. Godt taget, Pentemillion. Jørgen Spark til os efterfølgende. Kom on, Pereira. Smæk den der ind over. Hvem har vi der? Zuma kommer. Bravne til den bold der. Smadrer den ind på overlæggeren. Det er sindssygt godt hovedstød. Desværre får vi ikke scoret. Ducouré samler den op igen. Og dribler desværre ud til målspark. Kom igen. Jørgen Spark til os. Jeg prøver med en kort variant den her gang. Gigi dribler ind i banen. Finder Lamella. Lamella med sparket. Og igen er det Pentemillion, der står i vejen for os. Og sørg for, at vi ikke kommer foran her. Så bliver det altså frelse halvleg. Hold nu kæft. Hvor er det til grin, at vi ikke er foran? Vi har så mange chancer, at vi er fuldstændig det samme som mod Burnley. Så mange chancer, at vi fuldstændig dominerer dem. Og vi kan bare ikke sparke bolden ind. Det er helt vildt utroligt. Jeg ved ikke, hvem vi skal prøve at skifte ind nu. Vi har succes ude på bænken. Jeg ved ikke, hvor godt det bliver. Lad os prøve at starte med at smide Depay ind i stedet for på venstre angriber. Så kører vi. Come on, Lamella. Vi har en overtalt situation her. Rashford i dybden med bolden. Finder Depay. Kom så, Depay. Så skal det også være 1-0. Jeg ved ikke, hvad vi skal gøre. Når vi brænder os nogle chancer der. Har den igen? Ej. Okay, vi spiller den så helt tilbage. Lamella får den endnu en gang. Godt driblet, Lamella. For Jonas Bak, det er så utroligt. Der er ikke noget at sige til, vi ikke vinder kampen, når vi ikke scorer på sådan en chance. Det er så utroligt. Sådan der. Godt spillet. Godt spillet, Lamella. Please. Score nu, Lamella. Der skal den altså også være der nu. Ja tak. Vi gør det til efter langt om længe. Det er mere fortjent end noget andet mål, jeg nogensinde har scoret. Hold nu kæft. Og langt om længe gør vi det til 1-0. Jeg ved ikke, hvad der skete i forsvaret der ved Bournemouth, men vi udnytter det altså rigtig, rigtig godt. Lamella sparker heldigvis den der stensikkert ind. Og der er der altså ikke noget, Pentemillion kan gøre. Og vi gør det langt om længe til 1-0. Og med det samme tænker jeg, at vi lige kan få lavet en udskiftning også. Vi har to styks tilbage, så lad os starte med at sætte Berami i stedet for Pereira, lidt med defensiv indskiftning. Og så giver vi lige succes i spilletid. Det er lang tid siden, jeg har spillet for en kamp faktisk, så ja, vi sætter ham ind op foran. Så er der frispark til Bournemouth her. Francis, godt indlæg. Vi får den heldigvis cleared. Berami er masser, ja, det er dejligt. Det er faktisk lækkert, det succes, der får den der. Han har masser af fart i benene, lige blevet skiftet ind. Er fuldstændig frisk. Succes er afsted. Ligger den ind til Depay. What? Men hvad? Hvordan sparkede den der over? What? Jeg trykkede. Jeg gjorde sådan her. What? No fucking way. Han sparkede den der over. Oh my god. Come on. Indlægget skal vi have færdigt. Vigtigt. Og vi kan ikke nå med, men vi vinder heldigvis, når det er fuldstændig fortjent over Bournemouth. Jeg skulle have vundet sådan 3-4-0 eller sådan noget. De havde utrolig mange chancer, vi kunne se, at de havde ikke en eneste afslutning i Bournemouth. Fuldstændig fortjent, vi vinder den kamp her. Og endnu en gang, altså, som jeg sagde ligesom mod Burnley. Hvor er det så fucking til grin, at vi brænder så mange chancer. Den chance med Depay til sidst, jeg aner ikke,
Jeg aner ikke, hvordan han sparker den over, men sådan er det, jeg ved ikke. Vi skal vel ikke klage vinder 1-0, men det er bare det der med, altså ligesom som sagt mod Burnley. Hvis vi har forventninger om at slutte højt i tabellen, så skal vi kunne score på vores chancer. Og det kan vi ikke rigtigt, men fair nok. Vi kan se her 7 kampe spillet, 9 point, det vil sige vi har... Er det 2 sejre og 3 uafgjorte i 7 kampe, må det være. Det er faktisk det er faktisk okay, det er slet ikke så slemt igen. Det kunne have været meget bedre, kunne også have været meget værre. Så ja, indtil videre, så langt så godt. Men udover det, så er der altså ikke andet at sige end tusind mange gange tak, fordi at I så med alle sammen. Hvis I er ny video, så husk selvfølgelig altid at smide et like på den i morgen kl. 12. Husk det. Søndag kl. 12 udkommer Draftduel episode 3, så den kan I i hvert fald se frem til. Hvis I er nye på kanalen, så kan I selvfølgelig altid gå ned og klikke på subscribe-knappen. Og endnu en gang, tusind mange gange tak, fordi at I så med alle sammen. Og vi ses.